Værsgo. De skal blive ved med at yde deres ypperste for at komme i mål. Husk nu, smerte, det er bare en tilstand. Det er bare heroppe. Det er mentalt, så en rutsjebane. Du er der nu. Du har ikke råd til at fuck med op nu. Det, du har gjort indtil nu, det er ikke nok. Der skal der en baby der. Hvis du fortsætter i det her tempo, så er du pumpet brav. Bare se om han får lov til at være med hele vejen. Med disse få ord, så vil jeg byde dig velkommen til Jægerkorpset. Så velkommen. Aspiranterne har nu været igennem 14 anstrengende uger. Der er nu kun 4 aspiranter tilbage. Og for dem venter der kursets sidste uge, hvor den endelige udvælgelse finder sted. Det er faktisk 4 meget forskellige personligheder, men de besidder noget alle sammen, som er fælles. Og det er viljen. De vil det her, og det har de vist hele vejen igennem. Og det er den vigtigste forudsætning, det er, at man har viljen til at ville det her. Aspiranterne skal blandt andet i den uge tilbagelægge hundredvis af kilometer til fods, samtidig med at instruktørerne vil lægge yderligere pres på og observere dem konstant. 3 af aspiranterne er allerede sendt afsted på dagens march. Den 4. og sidste aspirant er brandmanden Kano. Han drømmer om at komme ind i Jægerkorpset og arbejde sammen med sin far. Men ved den afsluttende bokseturnering pådrog han sig dog en skade. Det er så lidt irriterende. Jeg skal trække vejret gennem bunden. Lægerne skal nu vurdere, hvorvidt det er forsvarligt at lade ham fortsætte med de næste dages voldsomme strabasser, der venter ude i terrænet. Den der, det er den, der er stoppet. Den anden, det var den med dræn i, den herovre. Alle næseskader kan jo blive kritisk, hvis vi ikke styrer det. Så derfor har vi jo også en interesse i, at lægen tilser det. Og det er også det, der sker her. Det ser godt ud. Fedt. Det der med, at man får ondt, det er jo 80% af det foregår imellem ørerne, hvis man har ondt. Der er ikke noget, der giver permanent skader. Ja, det gør ondt, men bid tænderne sammen. Og det er jo det, vi har lært dem hele vejen, at når opgaven ser uoverkommelig ud, bryd den ned i små bidder, og så sørg for at fokusere på den næste etape. Det ser godt ud. 10-17. Selvom aspirant nummer 21 Kano har fået grøn lys af lægerne til at fortsætte, vil de kommende dage afsløre, om han kan overvinde sine smerter. Og hvem er de tilbageværende aspiranter, der har viljen til at gå hele vejen? Det er jo generelt, at vi lægger et pres på dem hele vejen igennem. Og selvom de kender, hvor langt er det, de skal gå og presse her, så er det, at de skal blive ved med at yde deres ypperste for at komme i mål. Det er ikke meget anderledes end at komme i en mission. Der kan du også være ude i mange, mange døgn, og der skal man altså finde det indre frem. Kano. Han er en af dem, der er dygtige udfordrere. Det er ham, der er rosinen i pølsen hver gang, men vinder meget på sine sociale kompetencer, men det er ham, de slipper efter. Tilbagemeldingen fra Fys på hans skade er, at han forventer at få mega ondt under det her forløb, der kommer til at køre nu. Og jeg får så ondt, at han simpelthen ikke kan gennemføre det på et tidspunkt. Men der er ikke noget kritisk i det, i forhold til at få en varig skade af det. Spørgsmål med det, vi har set, om vi kan lade ham fortsætte for at arbejde videre med de der udfordringer. Omvendt, så er han jo en kæmpe motivator. Han går sgu for til mange ting. Så jeg har også en klar holdning om, at han skal have lov at se, om han kan komme hele vejen. Det er godt, det ikke er en skønhedskonkurrence, det er ømme fødder. Hvad er status? Det kan vi vist ikke komme ud om. Men jeg tror, vi er okay med på tid. Vi holder planen. Man kan godt mærke sin krop. Og det er så stoppet. 2 minutter. 2 minutter. Det er heller ikke småting, som de 4 aspiranter har været udsat for gennem de sidste 14 uger. Go! De startede 50 kursister på den 15 uger lange optagelsesprøve. Nu kommer vi kraftedeme af med gear.
Og inden for få uger var næsten en tredjedel faldet fra. Som ugerne er gået, er øvelserne blevet hårdere og tonen skærpet. Og jeg gider slet ikke at høre på rygsvømning og forklare mig røv. Man går ikke ind og pisser på en hel masse. Hvis man ikke kan forstå det, så er der ingen plads her i jægerkorpset. Kun 9 blev udvalgt af instruktørerne til at kunne fortsætte på aspiranten. Jeg ser der ikke som jægersoldat. Og som ugerne er gået, er det kun de resterende 4, der er vurderet til at have de soldatermæssige evner og den personlighed, der kræves for at kunne gå hele vejen og endelig få muligheden for at blive optaget i jægerkorpset. Hvordan er fusserne? Vi er kun lige startet. Husk nu, smerte, det er bare en tilstand. Det er bare heroppe. Alt andet ynk. Hvad sagde lægen til Næbe? At 2 dage, så skal jeg have det her ud. Ja. Og så vil de kigge på det igen. Ja. Så vi ser, hvis selv Ja, kan lave det. Og det kan godt være, at man gerne vil gå og være sej. Det skal man ikke være. Lige nok det her, der skal man lytte på, hvad lægeren siger. Bare gerne trække vejret gennem det. Det er lækkert. Ja. Både så man gerne kan sove om natten. Ja. Jeg snorker så vidt i helvede. Så må I holde afstand til ham. God tur. Ja, tak. På trods af Kanus skavanker finder han motivation i, at han en dag kan komme til at arbejde med sin far, der allerede er i jægerkorpset. Klart også en motivationsfaktor, jeg godt kunne tænke mig at arbejde med ham. Lære ham at kende fra et professionelt plan, og ikke så meget fra søn. Altså, hvis han kunne, så burde jeg også kunne. Aldrig var noget pres eller nogen forventninger om til, at havde jeg lyst til at blive landmand, så blev jeg landmand. Altså, brandmand, så blev det brandmand. Altså, det var jeg var lykkelig. Altså, så kunne jeg gøre, hvad jeg havde lyst til. Jeg har min kæreste og mine børn, altså mere kunne jeg ikke bede om. Så må vi se, om det her, det lige skal være prikken over i. Så selvom man føler, at man er tæt på at være mål, så er der jo stadigvæk et godt stykke vej nu. Altså, man vil stadigvæk gerne præstere. Det er Mars, og hvad nu hvis man dummer sig, og altså, der er sådan en masse, lige indtil man kommer ud og går lidt, og så plejer det at gå af sig selv. De aspiranter, der slipper igennem nåleøjet til jægerkorpset, kan se frem til at blive sendt ud mange steder i verden i mange forskellige typer missioner. Både i hemmelige såvel som offentlige kendte. Senest har jægerkorpset været udsendt med ekstremt kort varsel for at hjælpe til med evakuering i Afghanistan. Fra det øjeblik, vi får varslet, og til vi skal sidde i flyet og forlade Danmark, der går der få timer. Og det er klart, det stiller også krav til vores operatører. Og det giver mening at have de her mennesker med den her kompetence, ændringsparatheden, villigheden til at lede efter en løsning hele tiden. Også selvom det kan virke meget vanskeligt. No. Danish. Specialoperationsstyrker som jægerkorpset, de kan bidrage i en meget uafklaret situation og med et meget lille fodaftryk levere en forholdsvis stor strategisk effekt ved at bruge alle de værktøjer, de har i værktøjskassen. Passport. Passport. Blandt de tusindvis af fremmødte folk skal jægersoldaterne finde frem til dem, der muligvis kunne være berettiget til at blive sendt til Danmark. Efterfølgende er det Udenrigsministeriet, der endelig afgør, hvem der skal med flyene mod nord. De fleste af os har været i Afghanistan tidligere og har slåsset mod Taliban, og nu står man derude ved portene og skal have hjælp af Taliban for at få de mennesker, som der er på Danmarks liste, som gerne må komme til Danmark. Dem skal vi finde i en mængde af mange mennesker. Der er varmt, der er ikke så meget tid til at spise, der er ikke så meget tid til at sove. Til gengæld så arbejder alle fuldstændig som tandhjul og klikker imod den samme opgaveløsning, hvilket gør, at man løser meget på kort tid. Der er sgu da en baby der. Undervejs så udvikler situationen så løbende, og det gør vi også løbende, er nødt til at tilpasse vores opgaveløsning. Det er jo også derfor, vi træner dem på patruljeaspirantkursus i hele tiden at være ændringsparat. At blive udsat for noget, som er en overraskelse.
Men du må nok hellere lige advisere rollen, når vi kommer ind med det barn der. Der er ikke meget liv tilbage i den. Så skal vi nok lige have et eller andet. Jamen, det er vilkårene skifter. Det er jo fuldstændig som på aspiranten, ikke? Men der er kæmpe stor forskel på, om man lærer man noget af det, eller går man ned, lukker man ned, kan ikke arbejde i det. Du har ikke et eller andet, vi lige kan lægge over, eller skygge? Og egentlig sagt at sige, så skal du følge med. Følg med, og så levere det bedste, du kan. Udnyt de der små ting i situationens udvikling, som gør, at her der er lige et vindue for, at vi kan gøre en forskel. So, just get a check and then we call you? Yeah. Can we get contact information? Yeah. Med meget få midler, så formår vi egentlig at få trukket dem, som vi har opgaver for at få ud af Afghanistan sikkert. De kommer ud af Afghanistan sikkert. Godt resultat, set for os selv af. Altså meget tilfreds og meget givende. Jeg har følt, at vi har gjort en kæmpe forskel. Men inden aspiranterne kan sendes ud i verden, skal de først gennemføre sidste del af ansættelsesugen. De seneste dage har de tilbagelagt mere end 100 kilometer til fods, samtidig med at de daglige madrationer er blevet minimeret. Så der skal i den grad findes viljestyrke frem. Det, der er vigtigt ved de her marcher her, det er at komme hurtigt i mål, så man kan få hvilet og begynde at restituere. I og med, at de ikke får mere at spise, så kører de på pumperne og forbrænder det fedt, de er tilbage på kroppen. Det er et hårdt program, de er igennem, og ja, det er bare ikke en fordel at gå derude i flere timer. Mens de fleste aspiranter er på vej mod målstregen og kan restituere, så er aspirant nummer 21, Kano, gået forkert ved en af posterne. Det har kostet tid og mange ekstra kilometer. Samtidig begynder benene at volde ham store problemer. Lige nu der har vi fået 3 mål, og så har vi så Kano, der stadigvæk er i gang med at slide sig ned derude. Yes, hvad siger det herovre med stortåen derovre? Højre stortåen ser lidt medtaget ud. Ja, og det gør faktisk den venstre også, men det er måske noget, der kan ordnes. Hvordan ser neglen ud, måske? Er de faldet af nu? Sørg for at få dem renset godt igennem, få dem saneret, sådan, så der ikke er for meget skidt i tæerne, få dem tørret. Og så er det vigtigste, så skal vi have nogle tørre sokker på. Det er da, det kan gå. Det er det da. Pæn goddag. Goddag. Her er posten. Kæft, en blok i to med. Kort og klippekort. Ja. Hvad gik der galt derude? Problemer med benet. Så lavede jeg en enkelt fejl, hvor jeg kom ud af en forkert vej, hvor jeg bare fyrede kortet i lommen. Nå, kan du tage armbånding med alt det der på? Det kan jeg selvfølgelig. Hvor mange kan du tage? Det er godt, jeg kan tage 10 i hvert fald. Ja, tak. Så må du gøre det nogle gange. Lige om lidt, så skal du gå op til de andre og gå i gang med at hvile. Og så konstant resten af ugen, så skal du tænke på, at hvis du fortsætter i det her tempo, så er det bare sort på hvidt, så er du her ikke på fredag. Ja. Du er dumpet braget. Sted med dig. Tak for det. Mens de resterende aspiranter tilbereder dagens aftensmad, som består af naturens specialiteter, må Kano forberede sig på, at morgendagens udfordringer kommer til at kræve en ekstraordinær indsats, hvis han skal klare sig igennem. Jeg skal lige trække mig op for den her. Benet er, som det er. Det stikker ondt, og jeg er svært ved at holde fart i det. Og når man så lige laver en enkelt fejl derude, så koster det bare. Jeg godt vidste, det bliver hårdt. Jeg tror ikke, at jeg havde måske ikke regnet med, at den her mentale rutsjebane, man er i det, er som den er. De fører meget sådan her. Så når man lige er hernede som nu, så skal man lige formå at trække sig op igen. Som jeg sagde, altså, de skal kyle mig af. Jeg bliver bare ved. Prøv at se, om jeg holder lidt mere fart i benene. Det tror jeg, det er vejen frem. Men det ser god ud. Og den smager godt. Jeg aner ikke, om det er indvoldende snegle, der sidder og spiser nu, eller om det er sneglen. Efter de seneste dages dårlige præstationer, hviler der nu et kolossalt pres på aspirant nummer 21, Kano.
Den kommende march vil kræve de sidste ressourcer af aspiranterne. Så nu er det alt eller intet for den tidligere brandmand. Godmorgen, aspiranter. Op og stå. I har en meget lang dag foran jer, så I skal have lidt at køre på. Det er jo en fast del af programmet, at de bliver vækket her med en håndfuld sukker, en håndfuld te og et par skiver rugbrød. Det har erfaringen vist, at det er præcis den mængde energi, de skal bruge til at klare de udfordringer, de møder i løbet af dagen. Tak. Vi ses dernede. Ja. Der er 2 mand, som har dumpet, og Kano er ham, der har dumpet mest. Og selvom de har været i gang i 3,5 måneder, jamen, så er regler, og der er han en af dem, hvor situationen stadig er uoverklaret. Det skulle lave med sådan en sukkermad. Det gør noget. Gå efter med her med over. Gå efter med over. Okay, nu. Du går lige med mig. Det, du har gjort indtil nu, det er ikke nok. Du er der nu. Du har ikke råd til at fuck mere op nu. Så nu skal du eddermame tage dig sammen. Ja. Og det vil sige, at hver eneste gang, du tænker, nu ved jeg, hvor jeg er, jeg ved, hvor jeg skal hen, så dobler du op i fart. Jeg skal prøve. Du har kræfter nok. Du er bare langsom. Du skal bare præstere fra nu af. Du har ikke råd til overhovedet at fejle. Ja. Så er jeg på tilbage og hvile. Forten med fødderne i hvert fald, så du ved. Vi skal ud på Omas. Start, det er lige herhenne. Mål, oplyses ikke. Antal poster, ukendt. Tid, absolut hurtigst muligt. Det er bare med at få kæmpet sig igennem. Det går bare ondt hele tiden. Kun når jeg ligger ned i bunden og sover. Bare se om man får lov til at være med hele vejen. Uanset hvad. En ting ad gangen. Bliver ved. Så vær stolt af det, man har opnået. Kano, han har en skade i benet, han har haft i længere tid, som selvfølgelig påvirker hans præstation. Og det vi vil se, det er, at han bliver ved med at kæmpe. Er du frisk på en ny dag? Det er det. Men hans orienteringsevner og hans skade kan blive en udfordring i dag. Goddag, Kano. Det er goddag også, Jens. Og hvad med den nederste halvdel af kroppen? Har den bedre end den øverste? Den har det okay, synes jeg. Sådan. Ja, det starter meget godt. Ja, tak. Fuld fart. Aspiranterne er nok engang sendt afsted med 25 kilo tung oppakning under ekstreme varmeforhold. Den lange march skal dog bestås, hvis de skal kunne optages i jægerkorpset. Og på trods af at Kano stadig ligger sidst, er optimismen tilbage. God humør, det kan de ikke tage fra en. Solen skinner. Man skal gå og nyde det en gang imellem. Det glemmer man sgu. Skal jo i mål. Koste hvad det koste vil. Det smager bare en tilstand. Kano han er udfordret på baggrund af sin skade. Det er udfordrende at gå både presset fysisk, fordi man skal gå langt, men også være skadet. Han kæmper. Det gør han sgu. Det skal han have. Så accept med, at der er altid en, der skal være sidst. Altså, vi er 4, og det er sgu nogle dygtige nogle af de andre. Altså, ja. Det er sådan, der. Ja, det betyder ikke, at man selv er dårlig, bare fordi man er sidste mand. Men du er stadigvæk en af de gode, ikke? Ja, så vil du ikke være her. Nej. Og det er nu, den skal have. Han skal fortsætte, som han gør. Han har lige nogle tidskrav, han skal overholde. Det er han også rimelig bevidst omkring. Jeg tror også, han begynder stille og roligt at lukke sig ind i sig selv og fokusere på bare at blive færdig. God tur. Det er sgu ikke liv. Vi skal videre en omgang. Men hver skridt og hver minut, der går. Det var en time mindre. Et skridt ad gangen. Den tur, man har i Rebild, det er noget af det mest kuperede område, der er i hele landet. Så der er mange udfordringer i det her.
Og det er her, hvor folk virkelig bliver måske presset lidt, fordi det er også så sent i forløbet, at der er ikke så meget energi på holderen længere. Pæn goddag, hr. Major. Goddag, Kano. Nyd ved turen. Så usikkerheden i, at man går så længe, som man gør her, det er jo det, der belaster det nu her. Er det gået godt? Jeg synes faktisk, det var okay. Ja. Jeg giver den gas med benet, så meget jeg kan. Men det er jo også det, vi snakker om. Når du er på sikker rute, så er det bare dobbelt fart. Jeg havde faktisk sat mig et mål i dag. Og nyde naturen noget mere. Ja. Og nyde at være ude og gå. Ja. End det her bare tons afsted, kigge kort og bare... Ja, men det er en forkert prioritering. Lige nu, der skal du tons afsted og prioritere kort. Ja, og jeg også. Jeg vil gerne nyde det. Jamen, det skal du ikke. Du skal bare tons afsted, fordi vi har jo snakket om det her, ikke? Med tiden. Kano er jo meget engageret og er stærk. Men han skal lære, på trods af, at han har den her energi og engagement, når han får en opgave stillet, så er det det, han skal fokusere på, og ikke alt muligt andet. Og ingen problemer ellers? Ikke ud over benene. Benene fejler jo ikke noget. Det har vi jo snakket om, ikke? Det er et andet sted, det er galt. Ja. Hvor er det hen? Jamen, du vil jo nok sige, det er hovedet. Det er jo i hvert fald et godt bud på det. Og du skal satme give den skalle nu. Kom så. Jamen, ja. Tak for det. Efter at samtlige aspiranter har tilbragt utallige timer til fods i det barske terræn, er det aspirant nummer 68 Stix og nummer 10 Drøs, der er de første i mål. 15.09. Træk nærmere. Skriv tiden på dit klippekort. Kort efter kommer den næste. Du ser frisk ud. Tak. Godt gået. Det var ikke så langt, som jeg havde frygtet. Det var langt, det er ikke det? Sidste mand i mål er nummer 21 Kano. 16.42. Er du træt, Kano? Lidt. Det er som om den der sukkermad, den er sådan. Den skulle jo være brugt. Som sidste mand, så er straffen altid, og det har været i mange år, at man skal løbe 10 km. Er du klar til det? Ja. Fedt. Og når du er klar til det, så dropper vi det. Okay. Er det en god idé? Det kan vi også godt. Godt gået. Tak. Du har kridtet fødderne den her dag. Det var fedt at se. Det er mentalt så en rutsjebane. Lidt nede nogle gange. Nu er man fucking over. Det var en hård, men fed Mars. Jeg har bare brug for, at det lige gik godt i dag. Så mentalt så er man lige blevet boostet igen. Det er fandme rart. Det er klart, nu har jeg jo mødt Kano på turen derude, og han har virkelig taget det til sig. Han har forstået det her med at holde fokus, at når det kræves, så kan han presse sig selv lidt mere, end han normalt gør. Og det er enkeltmandspræstationer i dag. Der er jo ikke nogen, der hjælper hinanden, vel? Vi er bare lige tunge. Lige langsomme. Kano, 10 stille en gang imellem. Godt. Det er godt gået. Er I klar over, hvad der skal ske nu? Vi skal videre. Ja, ikke? Vi skal altid videre. Med over 200 kilometer i fødderne fra de sidste par dages march, venter der nu kun den sidste afsluttende udfordring af ansættelsesugen. Rebdroppet, det er overgangen, hvor du slipper aspirantkurset, og så hopper du faktisk ind i jægerkorpset. Stort set hele jægerkorpset er samlet derude og byder den velkommen ind som en kollega. Så der er meget ceremoni i det. Bull, hvad var instruksen? Skulle kluden være mellem hænderne? Det fik jeg ikke noget om. Det får vi lige til at ske. Ja. Overhåndsgreb. Major, 44 pulk. Men er nu klar til at udføre selvtidsprøve nummer 7. Værsgo. Den fornemmelse af, når du slipper tovet og hopper i søen derude, det er så stort for alle dem, der kommer ind, at det virkelig er noget, der sætter sig. Så det er et stort øjeblik. Herre Major, 21 Kano, melder klar til at udføre selvtidsprøve nummer 7. Er du helt klar, Kano? Javel. Hvor lang tid kan du hænge der? Ja. Go! Woo! Nej, det bliver sgu ikke.
Herre Major, 21 Kano melder tilbage fra Celsius-prøve nummer 7. Var det godt, Kano? Det vel. Hvad har vi øvet i 2 måneder nu? Med dig, specielt. Jeg skal nok være lidt mere stille. Okay, hvad var det for et tøse vin, der kom længere, du hoppede i vandet her? Ja, jeg ved ikke. Det kom... Kano, så ser jeg har altid noget i ærmet. Ja, det har du da. Kan du lige tage den her mellem tænderne? Ja, tak. Sådan, så går du lige hen og tager 10 af hver. Tak. Helt ned. Værsgo. Selvfølgelig får vi da et forhold til de her unge mennesker, der virkelig kæmper og yder og gør en indsats for det her. Tak, herre Major. Det er godt, Kano. Nu putter du den der i lommen, og den er du altid med. Så når du tænker nu til at sige noget dumt, ikke, så står du bare den i munden. Ikke? Ja, ellers godt gået. Ja. Okay. Og stor respekt for dem, ikke? Fordi de bliver en del af verdens bedste soldater. Tænk på, der er faktisk kun lige godt 400 jægersoldater, der er kommet ind siden 1961. Så man er blandt de allerbedste. Okay. Nu har jeg jo nået til enden her. Der er nogen, der har slidt lidt mere end andre. Men jeg kan se på jer, at I også er strandklar alle sammen nu. Så velkommen. Skål. Skål. Sted med jer. Fucking gjorde det, mand. Var der noget, eller hvad? Ja, det er for vildt. Det er for sindssygt, mand. Det er fucking sindssygt. Det er vanvittigt. Jeg tror først, det går op for en om et par dage. Måske. Hold kæft, Hvide. Skal vi lige have noget snotter? Ja, hold tak. Aspiranter, ret! Tjek, vi er samlet med 4 aspiranter, som nu overgår til Jakob. Tak skal du have. Træd ind. Kære hold 2021. Kære Bulk, Dix, Kano og Drøs. I besidder et potentiale. Fagligt, men ikke mindst menneskeligt. I har demonstreret den nødvendige robusthed og en evne til at indgå i et konstruktivt samarbejde. Det har været en fornøjelse at se jer løbende gennem kurset, se jeres udvikling. Jeg har stor tiltro til jer og jeres potentiale. Med disse få ord, så vil jeg byde jer velkommen til Jægerkorpsen og til den egentlige uddannelse som jægersoldater. De 4, der er tilbage nu her, de har et usædvanligt godt sammenhold. Det er nogle personligheder, vi synes rigtig godt om. Tillykke med det. Tak for kampen. Ja, det er jo sgu da dig, der har en kamp. Jeg har ikke nogen. Jeg nød det. Ja. Så på den måde, så er det nogle super stærke drenge. Og jeg kan med stolthed sige til Jægerkorpset, her får I 4 nye jægersoldater. Tillykke. Det er sgu. Det er godt. Skal vi for din mor? Simon Stolland. Skide godt. Jeg gik tilbage til sikker ud, hvad det For 400.000 danskere giver bogstaverne ikke altid mening. Da jeg gik i folkeskolen, der stod der på tavlen, Gita er dum. Jeg ved, hvordan de har det, for jeg er selv ordblind. Men nu skal der ske noget. Sara Blædel hjælper og støtter de ordblinde gennem 6 afsnit. Nu på DR TV.